nu her. Jeg er langt fra dig. Det går ude. Du skal ikke komme derover. Seriøst? De er lige herover. Jeg er lige her. Han ligger der. Ja, jeg kan godt se ham. Han er æbleslammer. Han må ikke få dig, skat. Hej alle sammen, og velkommen til en video på Svedo Gaming. Og i dag der spiller vi duos med min far. Yep. Og vi klarer jeres challenges. Og i dag er det kun guns for jorden. Ja, vi må kun samle guns op, der allerede ligger på jorden. Og det er Football Team FC, der har lavet den. Ja, tusind tak for den her challenge. I må endelig blive ved med at skrive challenges til os. Vi elsker det. Vi lander i Frenzy Fields. Vi lander i Frenzy Fields. Der håber vi, der ligger en masse loot på jorden. Det gør der jo. Ja, det gør der tit. Der er 6, der lander ved sat. 3 hold. Okay. Ja, der er det gule hus her. Jeg håber rigtig meget, der ligger noget her. Kan jeg se? Jeg har en Twin Mag. Og en shotgun. Jeg har ikke nogen våben lige nu. Og så må vi huske, vi må hverken tage flag. Vi må godt åbne kister, men vi må ikke tage guns fra kister. Healing? Ja, tak. Healing må vi tage fra hvor som helst. Man må ikke samle ting fra karakterer. Altså, man må ikke købe ting. Det er rigtigt. Og spillere må du heller ikke loote. Hold ind! Er du det? Jeg kommer op til dig. Jeg dræbte en. Det er godt. Han døde med det samme. Ham går lyse. Ja. Ham her døde ikke med det samme, så han har en marker. Der ligger en af dine nye pistoler her. Vil du have sådan en? Du kender mig. Hvad gør man? Højre klikker man med den nye, og så venstre klikker man for at skyde. Det tog lidt tid for mig at lære det, men du skal bare højre klik, hold den inde, og det er bare klik med venstre klik. Ja, jeg tror godt, jeg kan fornemme, hvordan man gør. Hov, hvem skyder? Nå, herovre. Far, skal jeg vise dig, hvordan du kan skyde med den der nye gun? Ja, men jeg prøver lige at gøre det. Okay. Det virkede meget godt. Nu rammer jeg så ikke en Så. Nej. Det må vi ikke samle op. Ej. 5 minutes later. Vi skal ind i whiften. Nå, hvor var du hen af? Tjekker lige, spiller. Der er en der. Vi lander ved stenen. Der er nogen. Der er lige her. Ja, jeg kan se ham. Jeg lander over i hovedet på ham. Han er der. Han lader lige løbe derovre. Så, ud med ham. Vil du tage ham der? Der er bare party med dem her. Ja. Er det spillere? Ja. Okay. Den er meget god, den der nye gun. Ja. Jeg fik den. Husk, at vi må ikke glemme, hvor vores kills ligger, fordi deres loot må vi stadigvæk ikke samle op. Du har dræbt 3, jeg har dræbt 4. Ja. Der er nogen, der holder party op. Nå. Ham her, han breakdancer. Ah, det kan jeg godt lide. Hold nu. Hvor? Derover. Jeg kommer. Kan vi gå ind med red eye? Har du også? Nej, jeg har ikke en red eye, men jeg har... Hvorhen er de? Der, skynd dig. De dræber mig. Ej, er du sikker på, at vi får dem? Jeg har kun 50 liv. De løber derop. Nej, jeg er nede. Han fik mig med 2 skud. Nu tager han mig og kaster mig. Han har skadet mig, så jeg kun har 50 liv på 1 skud. Han er, jeg er færdig. Vi er færdige. Hvordan rammer de så godt der? Han fik mig med 2 skud. Ja, han er lige bag dig. Nej, øv. Kom igen. Vi lander i Breakwater Bay. Ja, jeg er langt derud, så jeg glider allerede herfra. Hov, til gengæld må du gerne hyre ham der er derude. Der er en diamantkiste. Ej, øv. Ej, seriøst? En diamond chest. Ej. Skal jeg hyre ham der? Ja, det kan du gøre. Og ham her, det er ham, der mærker patroner og alt muligt. Jeg har hyret ham. Der er en blå pistol. Jeg skal bare den før alle de her. Ja. Der er 2 hjælp. Jeg har ingen guns. Der er 2, og de flækker mig. Skynd dig at hjælpe mig. Jeg er i gang med at få den ene her. Der er en her. Jeg har den ene her. Jeg fik ham. Nej. Jeg kommer. Jeg fik den. Ham her døde ikke med det samme, så han har en marker. Der er 2 mere. Her, jeg har noget healing her, hvis du vil have. 2 minutes later. Men der skyder. Er der en, der skyder på dig? Hvor er du henne? Her. Må jeg godt tage ham? Død. Fik du ham? Ja. Se, hvad jeg fandt på jorden. Det ligger her. Hvor er du sej. Er du klar til at se, hvad der er slår? Ja. Hvor er du heldig. Nå, vi skal ind på zonen. Det skal vi.
4 minutes later. Se, den ligger på jorden herover. Har du noget mere? Jeg fik de der dunderspjer, der lå på jorden. Åh, hvor sejt. Hov, der er ingen anden, der skyder på mig. Jamen, jeg er langt væk fra dig, så jeg kan ikke komme og hjælpe dig. Jamen, jeg har fået ham. Der er 2 her. Ej, jeg er slet ikke over ved dig. Der er 3. 4. Seriøst? Det er en af dem er død. Ja, det var bountyen. Der er 3 mere. Var det bountyen, du lige fik? Jeg kommer op mod dig. Nej, det behøver du ikke. Okay. Jeg vil gerne flygte. Så der kommer lidt action igen. Ja, men det er dejligt. Det er godt med action. Det er den ene lød. Der er kun 2 mere. Sejt. Den ene mere. En mere. Good. Der er en mere her. Kan du klare den? For jeg er et stykke fra dig. Ja. Var du sej. De ramte egentlig okay godt. Nå. Der var helt vildt meget kamp herover. Ja, det kunne jeg fornemme. Og der ligger loot over det hele ude i vandet der. Ja, men jeg må ikke rigtig samle noget af det op. Nej, det må jeg heller ikke. Nej. Så står jeg bare tilbage, fordi jeg har klaret det hele. Er det seriøst dig, der har plukket alle dem? Ja. Jeg har dræbt 5, og du har dræbt 3. Ja. Husk, at I må endelig skrive en masse jokes til os, vi kan tage med i vores videoer. Det vil være så fedt. Og I må endelig skrive flere challenges til os, vi kan klare. Ja. Når jeg kan få zonen ind til andet, kan vi måske til andet? Ja, det kan vi godt. Lad os gøre det. Der. Så kan jeg grabbe mig derover. Og der. Og så lander jeg her. Der har også været kamp her. Har det det? Nej, det har det ikke. Det er på mig. Du tog lige en... Det er en rigtig spiller, fordi det er en af de der skins fra Battle Passet. Gud ja, helt klart. Jeg går efter dem. Der er nogen her. Jeg er langt fra dig. Det er gode. Løb. Jeg kommer, men jeg... Du skal ikke komme derover. Seriøst? De er rigtig, rigtig gode spillere. Ikke over i anvet. De er lige hoppet over. Nå, jeg er i anvet, men jeg er lige ved siden af dig nu. Jeg er lige her. Op på taget. Ja, det kunne jeg godt se, faktisk. Han løber der. Derover. Han bygger. Ja, jeg kan godt se ham. Ja, jeg kan godt se ham. Han er hæbesnæmmer. Han må ikke få dig, skat. Har du set? Ham der 8. Er det kun ham, der er der? Ja, skynd dig. Jeg er på vej. Help. Jeg er på vej. Hvor er han henne? Et sted, det ved jeg. Det var et hold. Det var dem, jeg stod derovre, når jeg sagde, at det var gode. Ja, han fik mig rimelig meget. Ja, han har fået mig endnu mere. Jeg ved, hvor han er. Han er løbet her rundt til. Jeg får noget. Prøv at ham, jeg så. Ja, her. Kom over til mig. Godt. Jeg er med dig. Jeg kan se ham. Jo. Fik du ham? Ja. Jeg er ude med ham. Sådan. Hjælp. Der er nogle andre. Åh, nej. Han er ODM-spiller. De fik også mig. Hvor er de henne? Nej, jeg har ikke mere af den pistol hjemme her. Nej, jeg bliver flygtet nu. Jeg flygter. Han rammer helt ufatteligt godt. Jamen, jeg er på vej efter dig, men han rammer så godt. Vi lever ind i huset her. Døren er åben. Du må ikke dø. Jeg prøver. Jeg tror, han jagter mig. Jeg er efter dig her. Det var lootet. Der var lavet bare lige noget metal. Er det helt lootet? Ja. Og hvad er der herover? Der er medkit og det hele. What, der er meget healing. Det skal have medkittet. Der er spidder, der er bad. Ja. Her, jeg tager den der. Godt. Vi er lige meget liv, så tager jeg lige det her. Tak. Og nu der skyder den her vej. Skal vi lige se, om vi kan ligge på lur for dem? Lad os se, hvor vi kan nå over. Det er nogen med kober. Jeg er efter dig. Jeg har fundet dem derovre. Er du på vej væk? Ja, han er kobraen, der er helt vildt god. Der ligger helt vildt meget lure for spillere herovre, så det er nok ham. Ja. Der er folk, der bygger over det hele. Der er slap her. Jeg vil meget gerne have noget slap. Og alle de her lure, det er for spillere. Ja. Der er nogen, der skyder på mig. Det er et hold. Hjælp mig. Jeg er på vej. Den ene er helt vildt god. Ja. Ej, hvor er det vildt. Ej. Husk vores konkurrence om et gratis Battle Pass, når vi rammer 500 subscribers. Så skynd dig ind og abonner på vores kanal, hvis du ikke allerede gør det, og fortæl alle dine venner, der spiller Fortnite, om Isla Cervelo Gaming. Tak fordi I så med. Håber, I vil like og subscribe og ses i den næste video. Og tak til Football Team FC. Tusind tak for den her sjove challenge. Den skal vi helt klart lave igen på et tidspunkt. Tak fordi I så med. Og hej. Hej.